Mit navn er Grete Halling. Jeg er projektleder på Bibliotekernes nyåbnede e-læringsportal. Det her er portalen, som hedder e-kurser nu, og du kan være med til at lave indhold til den. Du kan også bruge portalen i dit arbejde som bibliotekar eller formidler. Kender du f.eks. det, når der står en borger, der skal have din hjælp til noget IT, f.eks. e-bogslæser, NemID eller nogle funktioner på smartphonen? Måske er det ikke lige din stærke side alt sammen, og så skal du måske ud og finde en af dine kolleger, som er mere ekspert. Fremover kan du gå ind her på e-kurser nu, hvor du kan vise borgeren til rette med korte e-læringsforløb om alle de her emner, som bibliotekerne traditionelt giver vejledning i. Hvis du er underviser på kurser, i netcaféer eller i netværksteder, kan du måske bruge e-kurser som supplement til din undervisning. Så kan din kursist gå hjem i sofaen og øve sig der, lige når det passer ham. På sigt er det tanken, at mange biblioteker og eventuelt andre organisationer skal være med til at producere indhold, så antallet af kurser på portalen vokser. Måske er det noget for dig at producere e-læring til portalen. Der er lavet en skabelon til kurserne, som skulle gøre det nemmere for dig at bidrage. Du er meget velkommen til at kontakte mig for mere information om e-kurser nu. Så kan vi se på mulighederne for, hvordan du kan bidrage til danskernes e-læringsportal. Jeg håber, du kan få gavn af e-kurser nu, og husk nu at gøre dine brugere og kursister opmærksomme på portalen.